Formålet med det her forsøg er at undersøge jerns korrektion, om det er afhængigt af kontakt med andre metaller og salt, og vi undersøger det ved hjælp af en rustindikator kaldet kaliumhexacyanofferat. Korrektion er en uønsket nedbrydning af metaller gennem påvirkning af luft og vand. Korrektion af jern kendes også som rustdannelse. Dannelsen af rust FeOH kræver, at der er både af jern, ilt og vand til stede. For lige at gennemgå lidt teori, så vil vi forklare, hvad der sker, når der sker en korrektion af jern. Og først så har vi to jern med fast form. De afgiver så 2 elektroner. Der sker en oxidation af jern, det gør, at den bliver positivt ladet, fordi den afgiver 2 elektroner, som er negative. Oxidationen af jern, som skete her, den skal ske 2 gange. De elektroner, som er blevet afgivet fra oxidation af jern her, de bliver optaget af dioxygen, hvor der selvfølgelig også er noget H2O, noget vand, hvor vores 4 elektroner her, det gør så, at vi får 4 hydroxider som opløst i vand. Som er en kraftig base. Jern 2 ionerne oxideres videre til jern 3 ioner, så er der dannes rust, og jern 3 ionerne de går sammen med noget ilt, og det gør så, at der dannes rust. Rustindikator, som bruges i forsøget, indeholder K3FeCN6 og K3FeCN6. Vil i opløsning findes som kaliumioner K+, og de gule cyanoferrat-ioner FeCH6-3. Hvis Fe2 er til stede i opløsning, vil disse reagere med FeCH6-3- og danne berlinerblot FeCH6. Rustindikatoren indeholder også phenolphthalein, som er farveløst i pH-værdier under 8,2, og i pink i pH-værdier mellem 8,2 og 12. Når der sker et farveskift til pink, er der dannet OH. Dannelsen af OH ses i reaktionen mellem jern, oxygen og vand. Dannelsen af berlinerblot og farveskift til pink indikerer derfor, at der er sket en korrektion af jern. Vi har testet for sikkerheden, og vi behøver ikke briller, da OH-koncentrationen er under 0,1 mol/liter. Vi har også tjekket, om der er brug for sikkerhedsbriller eller handsker, når man arbejder med kaliumhexacyanofferat, og det er der ikke, så ingen fare under dette forsøg. Og hvis du får lyst til at tjekke for andre farlige kemikalier, så går du bare ind på kiros-check.dk. Vi vil gerne fremstille rustindikatoren, og vi har fået opløst, at vi har 0,006 mol af kaliumhexacyanofferat. Yes. Og når vi skal lave den her opløsning, vi vil gerne have det i gram, så vi bruger derfor formlen lige mod n gange stor M. Ja. Vi indsætter så vores tal. Her. Det vil vi regne videre på, så den kommer til at se sådan her ud. Vi ganger så de to tal sammen. Og det endelige resultat er så, at vi skal bruge 1,975 gram af det her kaliumhexacyanofferat i vores opløsning i 200 ml vand, som er H2. Yes. Nu drejer jeg på vandhanen mod uret for at tænde på vandet, så vi kan få 200 ml vand op i det her glas. Done. Vi har nu taget en vejbåd, og nu skal vi måle 1,975 af det her kaliumhexacyanofferat, som vi skal tilføje i vores 200 ml vand. Vi måler af. Og vi er ved at være der. Yes, det er stort set præcis det, vi tager.
Og vi tilsætter nu vores kaliumhexacyanofluorat i 200 ml vand. Og vi tilsætter nu 10 dråber af phenolphthalein. 5, 6, 7, 8, 9. Vi laver et kontrolforsøg for at teste, om vores rustindikator reagerer, når vi putter jernioner i. Der er noget FeSO4 7H2. Yes, den skal blive blå, hvis den virker. Ej, det gjorde den. Og vi kommer nu noget NaOH i for at se, om der sker en ændring i væsken, når pH'en stiger. Og den skal blive rød, og det gjorde den. Vores rustindikator virker. Nu er vores rustindikator oppe i de her skåle, så vi kan Som tilføje hedder Petriskål. så vi kan tilføje vores søm bagefter med de forskellige variationer. Ja. Vi undersøger korrektionen af et Jernsøm. Putter den i. jernsøm med kobbertråd omkring. Jernsøm med zink rundt om. Et forsinket jernsøm. Og så et jernsøm igen, men så tjekker vi lige, hvad der sker, hvis der kommer salt i koncentrationen, om det går hurtigere eller langsommere med korrektionen. Så. Vi kigger lige på vores resultater engang, som I kan se, så er jernsømmet blevet blåt, og det er jo fordi, at jernen er gået fra fast form til at blive jernioner. Der er blevet sket en elektronoverførsel, det er oxideret. Det her, det er et jernsøm med kobbertråd om, og som I kan se, er det nok mere blåt end det forjernsøm, som er øverst på skærmen. Grunden til, at det er mere blåt, det er fordi, at kobber vil hurtigere oxidere end jern. Nej, omvendt. Jern vil hurtigere oxidere end kobber, og derfor er korrektionen sket hurtigere her. Hvis man kigger på spændingsskalaen, så er zink foran jern i rækken. Det betyder, at zink hellere vil blive til zinkioner, og derfor vil korrektionen af jern ske langsommere, når der er viklet zink omkring. Og det samme, hvis vi kigger på zinksømmet her, så er det kun kommet blot få steder. Og det vil sige, at først skal zinken blive til zinkioner, og derefter kan jernen begynde at blive til jernioner. Og vi kigger nu på jernsømmet, hvor der var tilføjet salt. Som I kan se, er det blevet meget blåt. Vi vil forklare, hvilken funktion salt har på korrektionen af jern. Grunden til, at jern ruster hurtigere, når der bliver tilføjet salt, er, at salt hjælper med elektronoverførslen, og derfor vil jernet ruste hurtigere. En lille bonusinfo, det er derfor, at kæden ruster hurtigere om vinteren, fordi der kommer salt på vejene. Når man vikler zink rundt om et jernsøm, så vil sømmet rustne langsommere, og når man vikler kobber rundt om et søm, så vil sømmet rustne hurtigere. Og det er fordi, at zink hellere vil blive til zinkioner end jern vil, og omvendt så vil jern hellere blive til jernioner end kobber vil. Derfor sker korrektionen hurtigere, når der bliver viklet kobber omkring et jernsøm, og langsommere, når der bliver viklet zink omkring et jernsøm. Så skal vi forklare, hvad galvanisering har indflydelse. Galvanisering er, at når der bliver lagt et andet lag metal udenom jernet. I dette tilfælde er det fx zink. Grunden til, at man gør det, er, at når man lægger zink udenom, så tager det længere tid at korrigere, fordi at det tager længere tid for zink at korrigere, end det gør med jern. Grunden til, at den blå farve forekommer, er fordi, at jernet er blevet til jernioner. Så man kan se, at den røde farve forekommer, og det er fordi, at pH'en er steget. Zinken har afgivet 2 elektroner, og de elektroner er blevet optaget af dioxygen, som er opløst i vand. Og det gør så, at der bliver dannet en base, som er hydroxid. Derfor stiger pH-værdien og giver den røde farve.